For at gøre afviklingen af trafikken mere sikker og effektiv, skal til- og frakørsel 52 ved krydset mellem Fynske Motorvej og Assensvej bygges om. Kommer man fra Odense og skal videre mod Storebælt, vil man efter ombygningen blive lidt over i den venstre side af vejen ved det første lyskryds og kan dermed køre direkte på tilkørselsrampen til motorvejen. Kommer man fra Assens og skal videre mod Lillebælt, vil man på samme måde blive lidt over i venstre side af vejen og direkte på tilkørselsrampen til motorvejen. Det vil gøre det langt nemmere og mere sikkert at komme på motorvejen. Kommer man fra Odense og skal videre mod Lillebælt, eller kommer man fra Assens og skal videre mod Storebælt, skal man fortsat bare tage tilkørselsrampen til højre. Skal man fra Odense til Assens eller omvendt, vil man i det første lyskryds blive ledt over i venstre vejbane. Når man er over broen, vil man blive ledt tilbage i den højre vejbane og kan derefter køre videre som normalt. Tilslutningsanlægget bliver det første af sin art i Danmark, men er med succes blevet brugt i mange år i blandt andet USA. Erfaringerne viser, at bilisterne får lettere til- og frakørselsforhold, øget sikkerhed samt færre og kortere køer, og dermed også en mere effektiv afvikling af trafikken. Arbejdet med at gøre til- og frakørsel 52 mere sikker og effektiv starter i foråret 2017. Arbejdet forventes afsluttet inden udgangen af 2017. Man kan læse den nyeste information om projektet på vd.dk/TSA52.